Hej Svendsen. Det er dejligt. Er det lidt dejligt, hva'? Hvad er dig? Edith. Hej skatte. Hvad laver du i Annexel? Nej. Hvad er han for en rundetrunde? Ja, hvad er han for en rundetrunde? Ui. Sådan en dag, som nu den i dag, det skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, og ja, den er sikker, hvad med dig? Pakker med flag og sang vi ord. Ikke et ord om slæb og slid. For som de har ønsket sig med dejlig chokolade og kager til. Mor, far har fødselsdag i dag. Hurra, hurra, hurra. De sikrer sig en gave for som de har ønsket sig med dejlig chokolade og kager til. Så hør nu her, hvordan jeg lidt trukket vil, og hør nu her, hvordan vi trukket vil. Tillykke! 84 år! Det er virkelig flot. Vi har glædet os sådan til at fejre jer i dag herhjemme på Glæsier. Tillykke. Og hip hip. Sandra, Peder, Morten og Connie og alle dyrene. I betyder alt for os. Vi elsker jer så højt. I lige måde. Stop!